mig i mørket. Jeg snakker ikke med nogen. Jeg slukker heller lyden, end jeg tager min telefon. I mit hus er en kælder, hvor det hele ligger hen. Det er pakket ned i kasser, nu står jeg der igen. Bedre ikke at bede om noget, end at gælden tynger mig ned.